Mette her er en af vores 3 dygtige e-læringskonsulenter, som lige nu arbejder på et større e-læringskursus, som bliver lanceret den 6. marts. Mette, hvad kan man blive klogere på den 6. marts? Man kan først og fremmest blive klogere på bekæmpelse af hvidvask og finansiering af terror. Kurset tager udgangspunkt i hvidvaskloven og Finanstilsynets praksis, der har skærpet fokus på den enkelte medarbejders kendskab til reglerne samt pengeinstituttets egen forretningsgang på området. Ja. Hvordan er kurset bygget op? Kurset er som udgangspunkt bygget op i 4 moduler med 2 supplerende tests. Herudover er der mulighed for, at det enkelte pengeinstitut kan komme med supplerende materiale i en skabelon, der er udarbejdet af uddannelsescenteret. Ja. Hvis du nu skulle vælge, hvad synes du så er det allermest interessante ved kurset? Kurset er meget varierende i sin opbygning. Det er spækket med cases, opgaver og eksempler, samt videoklips med nogle fremtrædende personer fra branchen. Hvem det er, det vil jeg ikke afsløre her, men opfordrer folk til at gå ind og tage et kursus i bekæmpelse af hvidvask og finansiering af terror på Læringsportalen onsdag den 6. marts.